Jeg er medlem af en gild. Det er ligesom en alliance. Du kan tro, vi har et flot hus. Minions of Denmark. Vi har skrevet vores forkortelse med blomster, og vi har lavet vores flag med røde tæpper på hvidt gulv. I stueetagen har vi tre vigtige rum. Først har vi et badeværelse. Her kan du snuppe et bad, eller du kan vaske hænder, hvis du er beskidt. Det næste rum er en spisestue. Her kan man sidde flere på en gang. Endelig har vi vores have. Her har vi fællesbjerg. Vi har også en bar. Det vigtigste i huset er vores senge. Vi kommer her mest for at sove. Sammen har vi råd til bedre senge. De, der har højest dallere i spillet, køber ind, så vi kan få det bedste. Vi betaler skat for at være medlem. Noget skat betaler vi i socialpoints. Noget skat betaler vi i råstoffer og varer. Skatten bliver brugt til at gøre vores hus bedre, eller udvide vores lager, og til at lave artefakter. En artefakt kan eksempelvis give dig mere erfaring, eller øge din råstofproduktion. Man kan lave en artefakt eller gå i krig og erobre en fra en fjende. Man kan også vinde artefakter i turneringer.